Hej alle sammen. Velkommen til den her video. Jeg tænkte, at jeg vil lave et lille havl, hvor jeg viser alle ting, jeg har fået fødselsdagsgave. Og den her ting her, den knirker lidt, fordi jeg skal sådan... Jeg skal snart have en ny. Ja. Det er lige meget. Så jeg tager noget chokolade med ting. Nå, det første, jeg har fået, det er... Ja, jeg har lige taget ned i den her pose her, så det er det ikke bliver tør. Det er sådan en her lær fra Panduro. Jeg tænker, jeg siger, hvor jeg har, eller hvor jeg har fået det fra. Det er fra Panduro. Det er sådan her hvidt lær. Ja. Og med det lær, så har jeg fået den her pakkes, hvor der er nogle ting i, sådan nogle ting, som man kan lave med lær. Jeg har hvad? Nej! Hun står bare, og jeg vil have sådan en vanilje is. Min mor og Fie, de sidder lige nu og viser sådan resten for vores fristænder mig. Jeg har lige ved at spise sammen med dem, så jeg er midt nu. Jeg kan ikke spise mere. Så ja. Jeg kan lige se, hvad det her er. Det er sådan her, fordi at, jeg ved ikke, om man kan se det, men så er det sådan, så kan man sådan sætte de her tal ind i den her, og så kan man sådan presse det ned i leret, og så får de sådan, hvis sådan, så får de sådan en form. Sådan her er billedet, så er der sådan, der har jeg brugt der. Så har jeg fået sådan her former. En stempel. Og det her, det er min tus, men jeg har bare puttet den i, fordi at, ja, det er bare ret at have en tus dernede. Hvilken der er for mig. Så er der sådan her rulle en, som der er med. Så er der... Nej, med det her. Ja, så er der det her røde stof. Så er der sådan noget her garn. Det er sådan noget. Så er der sådan noget her, så kan man tage det på stemplen, så er det sådan, giver farve. Og så er der to stempler, sådan nogle forskellige farver. Der er en rød lille stempel, er sådan en gul stempel. Og den sidste ting, der er, det er den her stempel. Så ja, det er min ting, der var. Kan I se?
godt lide at have overbærende ting. Det her. Skal jeg lige tage det her om bagved, så jeg skal lige tage af. Og så har jeg fået sådan en her. Det er sådan en lille bord, som man sådan kan dreje rundt. Og så kan man sådan stille leret på, og så kan man sådan sidde og male det. Der er papir, så kan man sådan tage hånd og dreje det rundt, imens man maler. Så ja, det har jeg fået. Ej, der er et eller andet, der irriterer mig. Her bare i ryggen. Det er noget med i ryggen. Der er kløde hele dagen. Ja, det har jeg fået. Sådan her. Og ja, det jeg tænker, sådan, det er hver for sig. Sådan, leder det er købt for sig. Det her det er købt for sig. Og det her det er købt for dig. For sig. Men leder det er for Panduro. Det her er for Panduro. Og det her det er for Panduro, tror jeg. Ja, det er for Panduro. Så har jeg fået den her hele ting, og den er bestilt online. Så jeg ved ikke helt, hvor den er bestilt den. Det er sådan her heste. Det er sådan her alle de her ting her. Her hvor der er lige her ting, og så er der et klistermærke der. Nogle farver her. Nogle 2 blyanter der. Farver her. Tusser her. Viskelæder og blyantspidser. Så skal man sådan have den med, og så må sige sådan. Det har jeg fået, og den er bestilt oven, hvis jeg har sagt det. Så lad os gå videre til tøj. Jeg har fået de her bukser, og nu har min storeste også fået. Hun har også fået de her. Vi har fået de her cowboybukser, som jeg altid som går rundt i om aftenen, men jeg har ikke lige taget dem på. Men jeg har fået dem her. De her bukser, og det er cowboy, jeg har ønsket mig. Så har jeg fået nogle dansebukser, som jeg vitterligt har ønsket mig i 2 år cirka, tror jeg. Og ja, den er fra Netto. Den her A4 her, kan lige tage den med. Og de her, de er bestilt på nettet. De her, jeg ved ikke, hvor de er bestilt henne. Jeg tror, de er bestilt fra H&M, fra H&M eller fra Name It, eller det ved jeg ikke. Men det er de her dansebukser med sådan det her heroppe. Og jeg har dem der også sindssygt glad for. Så ja. Så har jeg fået den her trøje, og den er fra H&M. Den her med sådan de her pæne perler, og det er der også om bagpå, hvis I kan se det. Hvis I kan se den bagpå. Ja, den er meget fin. Jeg elsker den. Så jeg har fået de her bukser. Så dem her, som jeg allerede har fået nu. De her. De er ikke sindssygt fede. Jo, de er faktisk fede. Jeg har fået de her bukser. Ja, dem er jeg også glad for. Så har jeg fået sådan her designede strømper. Fordi det her, det er min nabos hund, og de her, de er bestilt på nettet et andet sted. Det her, det er min hund Milo. Han hedder Milo. Og det her, det er min nabos hund Sally. Så har min nabo lavet sådan her designerstrømper til mig. Det er meget sødt. Så har jeg fået idrætssko. Og de ser meget orange ud, men de er altså pinke. Så ja. De ser meget orange ud, men de er altså pinke. Det kan man også lidt se der, de er pinke. Ja, og den er selvfølgelig 2 af. Og den har jeg fået. Jeg får sko hver eneste år i gave.
Ja, så jeg vidste godt, at jeg var på skole her i år. Så har jeg fået det her kæphestehovedtøj, som jeg også ønsker mig i et år, tror jeg. Og et sko her, de er købt for sport. Ja. Og det er fra Land og Fritid. Det her hovedtøj. Ja, og det er jeg sindssygt glad for, og det klæder hende sindssygt godt, og jeg er sindssygt glad for det. Så ja, det har jeg fået. Der har jeg fået en jakke, jeg har pladet om i virkelig altid. Og den her, den er fra Name It. Den her jakke, den er meget stor. Jeg troede, det var en kæmpe bamse. Den der var pakket ind. Men det er sådan en meget lang jakke. Men det er den her jakke. Den er hæt. Og så sådan her ud. Og den er jo også meget lækker. Og så sidst men ikke mindst. Min telefon er meget irriterende. Ej, hvor det irriterende. Ja, min telefon er meget irriterende, og den gider aldrig at tænde. Så kan jeg godt regne ud, hvad jeg har fået. Jeg har nemlig fået en telefon. Og det er den sorte, der jeg har fået. Ej, det er undskyld. Men det er den her, altså jeg tænder den. Og der er touch på. Ja. Og den er jeg meget glad for. Og jeg har faktisk hvis I har lyst, og hvis I gider, så må I meget gerne trykke abonner. Please tryk abonner, fordi det kunne være fedt, hvis vi lige rammer 50 følgere. Jeg har kun 28. Ja, jeg har lægget sådan alt det her op. Ja, så vil jeg gerne. Please come in og subscribe. Ja. Ja, det var egentlig mine gaver. Og jeg er virkelig glad for dem. Jeg kunne ikke få nogle bedre gaver. Det eneste er bare, det mangler det, fordi at jeg har ønsket mig en hårspray. Men det fik jeg så ikke, men min mor har sagt, at det her om en måned cirka, så min mors fødselsdag. Og der har hun sagt, at der må jeg gerne få den. Men ellers så har jeg fået opfyldt alle mine ønsker. Og mine 3 yndlingsgaver til, hvis jeg skulle vælge, det er telefon, jakke og de her dansebukser. De der blå nogen. Det er nogle yndlingsønsker. Nå ja, jeg havde faktisk en ting mere. Jeg har en ting mere. Jeg går til violin, og det var, jeg har fået den her nødstativ. Det er mine ønsker. Det er det, jeg har fået. Så har jeg alt fået fortalt af mine gaver. Men tak fordi jeg har set med. Det var meget hyggeligt at lave den her video. Jeg tror også, jeg gør den næste år, hvis det er muligt. Men ja, vi ses. God jul.